altså spænd i håret. Hej. Hej. Godmorgen alle sammen. Velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Vi er på vej ud af døren. Mark, Elvira og jeg, og mine forældre. Vi skal nemlig til Lyngby Storcenter, hvor vi i dag, tradition tro, skal ud og prøve deres sommerferiebillet. Det er altid så hyggeligt, og vi er lidt skiftevis afsted, både om sommeren og i vinterferien og i efterårsferien. Fordi det bare er så hyggeligt. Videoen er også i samarbejde med Lyngby Storcenter, som jeg er ambassadør for igen i år. Så jeg skal selvfølgelig lige huske at sige, jeg glæder mig til at tage jer med og til at vise jer, hvad man blandt andet kan få på den her sommerferiebillet. Og så håber jeg, at I selv har lyst til at tage afsted med jeres familie og få en hyggelig dag. Sommerferiebilletten har en værdi af 270 kroner og koster kun 60 kroner. Og man får sådan noget som en pandekage med, og et portrætfoto, og en minigolfomgang, hvor jeg tænker, at jeg skal give Mark tæv, som jeg plejer. Så er der sådan en lille snackpose og en aktivitetsbog og sådan lidt andet godt på den her billet, som vi glæder os til at komme ud og få hentet. Så mangler vi egentlig bare, at den unge dame, hun vågner, så vi kan komme i gang. Er du klar til at få tæsk i minigolf? Ja. Skal mor smage isterninger? Ja, hun har bare kendt nogen. Mor har. Hej! Hej, skat! Skridt, du skulle have der. Hvad er det, Elvira? Det er mormor. Det er mormor. Er det mormor, der sidder der? Wow, er det den der? Skal jeg holde den? Ja, men det er ikke en tatovering, skat. Så! Vi skal ned i butikken og indløse den. Wow! Ej, hvor er du heldig! Jeg vil sige tak! Godt! Tak! I lige måde! Wow, hvor er du heldig! Morfar. Oj.
Er vi færdige nu? Hej, hej. Hej, hej. Var du god til at tage billeder? Ja, du var så. Jeg skal nok gøre det så spændende. Og hvad for en skal vi så have? Tak, Lotte. Hvad har du fået der? En is. Hvor lækkert. Skal vi op og spise den? Tak. Tak. Prøv igen. Du kan godt. Tag ind i munden med det der. Nu siger vi lige skal finde et stykke papir. Bare finde et papir til dig. Flyt dig, mor. Hvad er der? Hvad er der? Er det far, der skal sidde der? Er det fordi, det er far, du skal sidde sammen med? Skal far sidde der? Okay, væk, mor. Væk, mor. Så står hende gravid der bare op. Må jeg godt sidde her ved siden af dig? Tak. Får du lækker is? Yeah. Ja. Den her til mor. Det smager godt. Mere. Er det godt? Ja. Ja. Haps. Hov, og far spiste også en. Prøv lige at se her. Hvad er det? Det er en larve, ja. Og Bamse og kylling. Vi er lige ved at runde golfturneringen af. Det er lidt svært at spille seriøst.
Og både Mark og jeg er konkurrencemennesker, så vi er nødt til at, at tage revanche en anden dag, hvor Elvira ikke er med. Nu vil vi lige runde af og få afleveret køller. Vi sidder inde i golf. Der er både golf udenfor, og så er der golf herinde i det her rum her. Og det er skide hyggeligt. Men nu er vi bedst ved at være klar til at sige tak for i dag. En hyggelig dag med sommerferiebilletten. Hej, Pia. Så vil vi runde af og sige tak fordi I har kigget med. Jeg håber I synes det har været hyggeligt, og jeg håber at I selv har lyst til at tage en tur i Lyngby Storcenter og hygge jer med jeres unger. Det er i hvert fald helt oplagt med den her sommerferiebillet. Tak fordi I kiggede med. Hej hej.